Jeg brækker mig virkelig over Chelsea-resultatet i går. Det gør jeg simpelthen. Jeg kan simpelthen ikke leve med det. Jeg kan simpelthen ikke leve med det. Altså, det kan jeg simpelthen ikke. Og jeg vil ved med, at 99% af jer derude, I sidder bare og tænker, nå ja, det er fint nok. Det er vi hurtigt videre. Du ved, jeg brækker mig simpelthen over det. Jeg kan simpelthen ikke være i mig selv. Det må jeg simpelthen sige. Det, jeg er simpelthen ikke kommet over det. Det må jeg simpelthen sige, mine damer og herrer. Det er den største skandale, jeg har set nogensinde. Det er simpelthen så vanvittigt, at man tror, det halve er løgn. At han dømmer omspark, det er så sindssygt. Fordi hvad hvis han havde scoret, så var der ikke blevet dømt op omspark, jo. For så var det jo ligegyldigt, om de løb ind i feltet eller ej. De løber ind i feltet på alle straffespark. Og det var både Chilwell og nogle Dortmund-spillere. Hvad så? Så burde straffespark jo egentlig blive diskvalificeret, ikke? Og sådan, så der ikke var straffespark, fordi at Chelsea-spilleren løb ind i feltet. Jeg må simpelthen sige, det er simpelthen så klamt. Og så skal vi jo også huske på, at man skal lade være med at tage Champions League så seriøst, ikke? For eksempel Liverpool sidste år, ikke? Hvad var det for en vej, de havde til finalen Liverpool sidste år? Skal vi lige se det her, ikke? Prøv at se her. Du kan jo sådan set komme i finalen i Champions League, uden at have spillet en svær kamp. Det skal vi lige huske. Champions League 2021-2022. Lad os lige se her. Jeg ved ikke, om vi kan finde den igen. Groups. Jeg ved ikke, om vi kan se den. Jeg skal lige prøve at se, om vi kan finde det. Prøv at se her. Okay. Prøv at se her, ikke? Liverpool her sidste år, ikke? De vinder alle kampe i gruppen. Atletico, Milan og så videre var helt væk og så videre, så de vinder gruppen nemt, ikke? Det vil sige, at de har ikke mødt nogen store hold endnu i Liverpool, vel? I gruppen sidste år for eksempel, ikke? Der var, de har ikke mødt nogen store hold, de har ikke mødt noget svært, vel? Ved jeg ikke, hvad man skal trykke på her. Fuck, hvor jeg lader. Ej, hvor langsomt. Ej, hvor kører langsomt. Hvad sker der dog, mand? Okay, og hvad så? What the fuck? Okay, så se her. Så Liverpool, ikke? Så går de så videre Liverpool, ikke? De går videre Liverpool. Og hvad møder de så? United rører ud, ikke? Så møder de så Inter. Heller ikke en af de store hold, du ved. Så møder de Inter. De har en gruppe der, som så er nemt. Og så møder de så Inter. Det er heller ikke en stor klub. Det er ikke en stor klub. Der er jo meget, meget få store klubber. Så møder de Inter. Okay, det var nemt. Taber så din kamp der. Det er ligegyldigt. Så møder de Inter. Liverpool, ikke? Så møder de Inter. Og så møder de så Benfica. Igen en nem modstander. Så de møder Inter, Benfica. Og så møder de Villarreal. Og så er de sådan set i finalen. Ikke? Inter, Benfica, Villarreal for at ramme finalen. Så jeg vil faktisk sige, at jeg synes, at Champions League, jeg ved ikke, om ændringen er næste år, eller om det er om to år, men der kommer en anden ændring. Vi har brug for en ændring i Champions League, fordi der er meget, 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 meget få store krampe i Champions League. Nu var Real Madrid sidste år. For Real Madrid skulle vinde, så skulle de først igennem PSG, Chelsea, City, og så skulle de vinde Liverpool. Det var en rigtig Champions League, hvor de vinder over fire af de store klubber. Men Liverpool, for at komme i finalen sidste år, vandt ikke over nogen af de store klubber. De skulle vinde én kamp over de store klubber. Real Madrid. Så Champions League, du ved, det er også noget lort, for eksempel, da Chelsea vandt Champions League her for nogle år siden. De har ikke været i nærheden af mesterskabet hjemme. Så bare fordi, at du ved, at man vinder Champions League, du ved, så betyder det ikke, at man er noget ved muffen. Så betyder det ikke, at man er det bedste hold. Du ved, det gør det ikke. Champions League, det er altså, det er noget mærkeligt noget, det er det. Det er noget lort, og det er så korrupt, som jeg har nogensinde set det før af Chelsea. Chelsea fortjener at gå videre. Ja, de var bedst, men der skal ikke være straffes. Der skal ikke være omstraffespark der. Det skal der ikke være. Vel? Det skal der ikke. Så Champions League, jeg synes, det bliver mindre og mindre interessant. Det bliver fint i dag at skulle se Bayern PSG. Vi må fortsætte selvom at korruptheden er der. Det må vi jo gøre, jo. Altså, det må vi jo gøre. Altså, men jeg kan slet ikke komme over det. Det må jeg sige. Jeg kan slet ikke komme over det. Det er meget sjovt, du ved. Så er der Romano og Goldbridge og sådan, som vi følger på Twitter, og der er ikke nogen af dem, der nævner Chelsea
svineriet i går med så meget som et ord. Fordi det kan de ikke nævne. Fordi det er deres job at snakke om fodbold. Så derfor så er det vigtigt at være positiv og vigtigt at sige, når men det er fint nok. Det er fint nok. Selvom det er det største skandale nogensinde, og der er mange, der skriver om det, så de store fodboldgutter, der er ingen af dem, der er ude at sige, det her, det er en skandale. Man ser for eksempel Schmeichel, jeg har så klip med Schmeichel, hvor Schmeichel han arbejder for engelsk TV, og så står han, her står og smiler og hygger og så videre. Der er ikke nogen, der nævner det der med noget som helst, fordi at, du kan da ikke regne med Schmeichel. Schmeichel, han arbejder for Putin og nede i Katar og så videre, så videre. Schmeichel, han er der for pengene jo. Så det vigtigste for dem, der dækker fodbolden, det er jo også pengene jo. Dem, der er fuldtids fodboldsnakker, det er de jo ikke på kanalen her. Men du ved, dem, der er det, Romano og Goldbridge og de andre og så videre, de snakker ikke om kontroversen der. Det gør de ikke. Fordi det er ikke positivt for dem, du ved. Det er så klamt fodbold. Det er simpelthen et show. Det er simpelthen et show, du ved, ikke? Vi er fanget, dem der ser som fodbold. Jamen, vi bliver taget i røven hver dag. Vi bliver taget i numsen hver dag. Det gør vi. Jeg kan simpelthen ikke komme over det. Jeg så kampen, og det var egentlig en fin nok kamp, og så videre, så videre. Men jeg stoppede altså med at se kampen i starten af her, det der skete. Så stoppede jeg med at se det. Jeg kan ikke være i mig selv. Jeg har lyst til aldrig at se fodbold igen. Det må jeg simpelthen sige. Fodbold, det handler om, at det skal jo være fair først og fremmest. Det er derfor, der er kommet VAR, så vi kunne få de rigtige beslutninger. Men det her, jeg kan ikke se en sport, når det bliver snydt. Jeg kan ikke se en sport, når man snyder. Det gider jeg sgu da ikke. Men fanden gider det? Det er jo patetisk jo. Det skal spille efter reglerne jo. Du kan ikke bare dømme omstraffe, fordi at du har fået at vide, at der er en agenda med, at Chelsea skal gå videre, fordi at UEFA og så videre, FIFA tjener milliarder ekstra, hvis Chelsea går videre. Det er milliarder ekstra, de tjener, hvis Chelsea går videre, fordi Chelsea er en af de store klubber i verden, og det er Dortmund ikke. Fordi Chelsea har så mange flere fans i hele verden, ikke? Det er klart, lad os sige, du går i Asien, for eksempel, du går i Kina, Japan, Sydkorea osv. Hvor mange tror du, der holder med Chelsea derovre? Altså, der skal nok være en del, der holder med Chelsea derovre. Hvor mange tror du, der holder med Dortmund derovre? Nul. Prøv at gå i USA. Hvor mange Chelsea-fans er der i USA? Jamen, der er nok lige forholdsvis mange. Så går du ned i Brasilien og så videre Argentina. Hvor mange Chelsea-fans er der derovre? Jamen, der er også mange. Der er også mange Chelsea-fans derovre i Argentina, Brasilien og så videre. Men der er ikke nogen Dortmund-fans derovre. Det er der ikke. Det er der bare ikke. Altså, der er ikke nogen Dortmund-fans, vel? Så det er jo derfor, Chelsea får den der i går. Jeg har aldrig set den. Jeg har set fodboldkamp i 30 år med dem her. Jeg har aldrig set den kendelse der. Og vi kommer heller ikke til at se den igen. Det er simpelthen så vanvittigt. Så hver gang, at det hold, som du er betalt for at dømme, det hold, du er betalt for, for at vinde, når dommerne er betalt for, at de skal støde, så hver gang de brænder straffe, så kan man dømme omspark. Det er vanvittigt. Hvis han har scoret, så var det ikke blevet dømt omspark. Jeg har ikke set en større skandale i mit liv. Jeg kan sådan set ikke komme videre med det. Det kan jeg sådan set ikke. En ting er jo aldrig taget på 7-0 osv. Det er jo ligegyldigt. Det var jo efter reglerne jo. De tabte jo kampen færre jo. Men Dortmund tabte ikke kampen færre. Du ved. Og vi har netop fået VAR for at skulle undgå det her. Det her det skulle faktisk have været en prediction video på United på United Betis, men jeg kan simpelthen ikke holde det ud. Jeg kan simpelthen ikke holde det ud. Det er simpelthen så klamt. Jeg har aldrig set noget lignende. Der er selvfølgelig i gamle dage, der er der det der med, at når det går VAR, så er der 20 tons straffe osv. Det bliver aldrig tjekket igen. Men det her, det er så tydelig korruption, at det her jo kunne være nok. Det er simpelthen så patetisk. Det er simpelthen så ulækkert. Jeg kan ikke holde ud. Der kan aldrig blive dømt omspark på det der. Så kan du altså, mine damer og herrer, dømme omspark på alle straffespark. Og det er kun fordi, han ikke scorer, der bliver dømt omspark. Hvis han scorer, så bliver der jo ikke dømt omspark. Jeg kan simpelthen ikke holde ud. Det ødelægger fodbolden.
Det gør det virkelig. Og det er også, altså, og ja, og når man tænker over med Champions League, som jeg siger, at Liverpool de vinder over Inter, Benfica og Villarreal for at komme i finalen, ja, men så er Champions League jo heller ikke en seriøs turnering. Champions League er jo kun en seriøs turnering, fordi når ser Real Madrid's vej, ikke, hvor de skulle vinde over PSG, Chelsea og City for at komme i finalen, og så Liverpool i finalen, ikke? Så slår fire store hold i træk i, for at ramme, for at ramme, for at vinde. Liverpool skulle kun vinde over et stort hold for at vinde. Så ja, det er jo også skævt, jo. Det er ikke lige, jo. Konkurrencen er jo ikke lige. I ligaen er det jo lige, jo, fordi der møder alle de samme hold. Men det er det ikke Champions League, så man skal tage Champions League stille og roligt. Det er selvfølgelig stort at vinde, men hvis du har lodtrækning til heldet, eller du har noget korrupt, ja, det er for ulækkert fodbold. Det er det virkelig. Som sagt, jo mere vi graver ned i det, jo værre bliver det. Manchester City er blevet sigtet af Premier League for at bryde 100 regler. 100 financial fair play regler. De spiller stadig i ligaen. Klubben er ikke rykket ned. At den ikke rykket 10 rækker ned, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og så ser vi i går med Chelsea også, hvordan Chelsea også er en af de klamme klubber, som vi allerede ved. Det er jo Putins penge i Chelsea, det ved vi jo godt. Ikke? Altså, hvad er fodbold, mine damer her? Hvad er fodbold? Altså, er det jo en sport? Det er det ikke. Fodbold er en forretning, som bliver finansieret af dig og mig. Af dem, der vokser op med, at synes, fodbold var lækker. Jeg gik til fodbold, som sagt, fra da jeg var 6-11 år, ikke? Hvor det kulminerede med, at jeg spillede i parken, da jeg var varm, ikke? Alt var godt, ikke? Ikke? Det kan man jo søge på, hvis man har lyst. Drax i parken, søg på det på YouTube, så kommer det frem. 44 minutters video, så tager jeg Drax spiller parken, ikke? Min far optog på et gedekamera for 100 år siden, ikke? Så jeg tænker, den er, hvad det er. Ikke? Men ja, det, fodbold det er forretning, mine damer og herrer, og det er vigtigt, at de rigtige hold vinder. Det er vigtigt. Og så skifter jeg igen derinde lidt, alt efter hvem der er i en charge, og hvilke hold, der skal vinde. Og der er milliard interesser for, at Chelsea skal vinde i hele verden. For hvis Chelsea ikke går videre, så får de ikke alle serierne fra Asien, USA og så videre. Altså får de ikke alle de Chelsea-fans, som ser til den næste kamp. Og der er der, og det er der så mange kampe ved. Du ved, ikke? Ligesom hvis der er håndbold for eksempel, ikke? Og Danmark de kommer langt i håndbold. Jamen så er der mange danskere, der ser kampen. Du ved. Hvis Danmark så ryger ud, så slukker de for TV'et, så gider de ikke se mere. Og det er jo det samme med, når Chelsea går videre. Der er mange Chelsea-fans derovre, ikke? Og det er derfor, de får det sparket der. Det skal man forstå. Det er derfor, de får det sparket der i går, ikke? De får omsparket og samsparket. At det skal man forstå, at det er jo derfor. Ja, det er det jo. Det er jo ikke bare fordi, jeg sidder og er inegal, eller jeg sidder og har tabt sulten. Men det er det, der er med det, og det skal man forstå. Og Schmeichel, som sagt, og Goldbridge og Romano, der er ikke nogen af dem, der har interesse i at sige, at det er korrupt. Selvom de godt ved det, fordi deres job er at snakke om fodbold. Og hvis først de begynder at snakke om, at det er blevet korrupt osv., jamen så kan man blive bandet fra YouTube eller Twitter eller noget. Der er store kræfter, der trækker i trådene. Så det kan de ikke sige. De skal være positive, det skal de være. De har ikke nogen interesse i at gøre det der, fordi de skal jo stadig snakke fodbold, og de skal jo stadig lave fodboldvideoer og fodboldtweets hver evig eneste dag. Og hvis man så bliver for kontroversiel, ja, så ryger man altså ud, du ved, ikke? De kan nemt trække trådene og få en bandet for whatever. Nu er det jo ligegyldigt med mig, for jeg er bare en lille ged, ikke? Så er det jo ligegyldigt det. Men hvis man er en stor ged med mange, hvis man er en stor ged, så skal man også sige de rigtige ting. Sådan er det jo. Hvis du arbejder et sted, ja, lad os sige, du streamer på Twitch, du ved, du siger de forkerte ting, bliver du også bandet. Det har vi mange eksempler på. Nogle af de store streamere glemmer, at jeg bliver bandet, hvis det er ligegyldigt. Ja, men der er mange store geder, så gør noget forkert, siger noget forkert, så bliver de bare bandet med det samme, fordi det ikke lige passer ind i agendaen. Så ja, det er fodbold, er så for en kamp, det må jeg sige, og nu må vi bare håbe, at Chelsea ryger ud. Ej, men altså, der er så stor interesse i, at Chelsea går videre. Det er simpelthen for ulækkert. Ej, nej, jeg kan slet ikke komme over det. For hver dag, vi ser fodbold, der bliver det værre og værre. City blev ikke smidt ud af Champions League for at bryde reglerne. Det er ligegyldigt. Og City fik ikke 2 års band for Champions League, fordi at sagen var
forældre. Fodbold, det pisser ham nu lækkert. Jeg fucking brækker over det. Det må jeg sige. Det er for sindssygt. Fodboldkanalen fortsætter selvfølgelig. Vi fortsætter selvfølgelig med at se kampene, fordi det er jo også en del af business her, men hold da op. Hvor er det ulækkert. Det er helt sygt. Hold da kæft.